En aften, jeg går gennem Østre Anlæg, ved at falde i staver ved synet af byens lys bag de filtrede grene, som engang fik mig til at skrive de første digte, der hurtigt greb om sig til sorte fletværk hen over A4-arkenes lys, mens alle gader førte til nye, hvor jeg ventede på nogen, som viste sig også at vente på mig. Og via Nørrebros blå korridor, hvor alle de kvinder, jeg i mit liv har drømt om, står i portene og ryger Kings og hedder Kate, vil jeg gå ud på viadukten bag Carlsberg og dybt nede se togene dukke frem og forsvinde i mørket, som mennesker, jeg kendte og fulgtes med for en tid. Som tankerækker, der pludselig oplyste alting, som forvildelser, håb og anelsers sus. Og til sidst vil jeg krydse et af de nye, gennemsigtige havnekvarterer, jeg ikke engang kender navnene på, og som står der i blæsten og for længst har fået betydning for nogen, som ikke er mig.